William, først og fremmest tillykke med kontrakten. Hvordan føles det at skrive under på en aftale med Nykøbing FC? Det er en stor ting. Jeg er glad for at have underskrevet min første professionelle kontrakt. Det er et mål, jeg tror alle unge fodboldspillere har. Du kommer oprindeligt fra København. Du har været vidt omkring. Du har både forbi Halstedhus efterskole på Lolland, og du har forbi Fyn med Ore. Kan du fortælle lidt om din vej til Nykøbing FC? Som du selv siger, så kommer jeg jo fra København. Startede min ungdomsår i Sundby og BK Skjold inde i København. Så rykkede jeg på Halstedhus efterskole, hvor jeg så mødte Lasse Nahl, som senere blev min vej til Nykøbing FC. Hvad var det ved Nykøbing FC, der gjorde, at du valgte at komme hertil i vinteren 25? Jamen altså, jeg var ikke så tilfreds med min daværende situation, der jeg havde brug for noget nyt, og så kom Lasse og hævde fat i mig, og det blev en dialog, som endte med til sidst, at jeg rykkede. Hvordan har det været at kombinere gymnasie med fodbold? Det er fedt, der er en ordning, der ligesom kan kombineres med fodbold. Det er noget, der er mange, der gerne vil, og i hvert fald jeg gerne vil. Så det synes jeg er noget, der har været hårdt, men også rigtig, rigtig fedt. Hvordan har du oplevet dels Nykøbing FC, men også Nykøbing F Katedralskole har været til at støtte dig i den her balance? Jeg synes, at begge parter har været ret gode til at tage imod det at være, som man kalder det, elitesports udøver på Katedralskolen. Jeg synes, at lærerne har godtaget, at det er en del af min hverdag, og det betyder bare, at jeg ikke er til f.eks. alle undervisningerne, eller jeg har brug for et par ekstra timer til prøveringer. Hvad har du lært om dig selv gennem det her forløb og skulle få hverdagen til at hænge sammen? Det er noget nyt at bo alene og skulle lave mad selv og tageopvasken og alt det her, men det er klart, at man ryger lidt op i alderen på en anden måde, når man bor selv og skal klare det hele selv. Du er netop flyttet et godt stykke væk hjemmefra i en ung alder. Hvordan har det været at falde til her i Nykøbing? Jeg synes, det har været nemt faktisk. Jeg kendte heldigvis nogen i forvejen på Katedralskolen. På den måde så var det nemt at falde til, og fodbolden gik jo heldigvis som det skulle, og på den måde så gled det egentlig bare. Hvordan har du oplevet fællesskabet herude i klubben? Klubben er jo et sted, hvor mange af drengene holder til i mange timer på sådan en døgn her. De spiller kort og diverse, og det har jeg jo ikke selv kunne være med til endnu. Det glæder mig selvfølgelig til at blive en større del af her efter skole. Ja, for du bliver student her til sommer. Hvordan ser du frem til at være en fuld del af setup'et her lige om lidt? Det bliver jo noget helt andet, forhåbentlig. Der er mange, der udvikler sig rigtig meget det år. Det håber jeg selvfølgelig også selv, at jeg kan tage nogle af de skridt, som mange af de andre har taget. Så jeg glæder mig rigtig meget til at se, hvilken udvikling jeg kan tage i det år her. Ja, hvis vi kigger lidt på det sportslige, hvilke områder af dit spil føler du så, at du skal udvikle dig mest på den kommende tid? Jeg føler, at jeg er lidt all-around spiller, så jeg tror, jeg skal have lidt mere fokus på at måske være lidt mere afgørende og tage lidt mere modne beslutninger. Jeg skal være en af de spillere, som nogle af drengene kan se lidt efter, når tingene ikke helt lykkes. Så det håber jeg selvfølgelig, at jeg kan blive ved med og blive endnu bedre til. Du er forholdsvis ny omkring seniorfodbold. Hvad har du lært af at både spille kampe, men også træne med drengene her på seniorfodboldniveau? Ens ansvar er afgørende for, om man vil det her. Det kræver, at man møder til sine ting, og man er velforberedt til træning. Man skal være klar, og det forventer drengene også. Man kommer ikke ind som ungkarl og får tingene givet. Man skal arbejde for det. Nu har du fået en aftale her. Hvad siger du som det næste skridt i din udvikling? Som jeg var inde på før, så håber jeg, at det næste år det bliver en fed oplevelse med masser af læring, og så håber jeg selvfølgelig, at min fodboldudvikling den stiger kraftigt. Er der nogen i den nuværende trup, som du kigger lidt ekstra på at lære noget af i hverdagen, både på og uden? Så ja, der er jo nogle af de lidt ældre kanoner på holdet. Jeg synes for eksempel, at Rory, han er et godt eksempel. Han er jo ikke meget ældre end mig, men jeg synes, nogle af de ting, han kommer ind med lidt mere modenhed, end jeg måske har. Det er noget, man sagtens kan lære, og så selvfølgelig Kasper og Dahl og nogle af de lidt ældre Emmy og så videre, de kommer med rigtig mange fifs, som man bare må suge til sig så meget, man nu kan. Hvad er dine personlige ambitioner for den kommende sæson? Det er jo selvfølgelig at få flere minutter. Det vigtigste er bare min egen udvikling. Super!